Jeg synes, jeg interesserer mig slet ikke inden for IT. Jeg har ikke rigtig haft sådan nogle forventninger til det. Jeg har ikke rigtig vidst, hvad det var, vi skulle. Jeg ved ikke rigtig, om det er noget, jeg selv vil. Nu vil jeg ret gerne noget inden for det mere samfundsfaglige. Men måske, det ved jeg ikke. Altså, efter det foredrag, vi har haft, så tænker jeg måske, det godt kunne være noget for mig, når jeg bliver ældre. Indtil videre er jeg meget positivt overrasket. Altså, jeg vidste ikke så meget om det, må jeg lidt indrømme, inden jeg kom, og jeg var ikke rigtig interesseret i det. Hvilket jeg er blevet en lille smule nu. Og jeg kan godt forestille mig, at det er spændende at arbejde med. Today we're trying to get young girls inspired in computer science. They get to see different aspects of what you can accomplish with code. It's really important, I think, to get more women interested in computer science, as otherwise they may never see how cool code can be. Vi vil gerne give dem lysten til at tage en uddannelse inden for IT-området og i det hele taget det naturvidenskabelige område. Og få dem til at se alle de muligheder, der er her, og også give dem den der tro på, at det kan de godt, og at det er noget for dem. Lige nu har de gang i et 2 timers rollespil, hvor de skal bygge en app. Jeg synes, de klarer det rigtig godt. Jeg synes, det er super spændende at se, hvor forskelligt folk griber den samme opgave an. Forskellige tanker og forskellige gruppedynamikker. Så jeg synes, de er dygtige, og det er rigtig spændende at få lov til at følge fra sidelinjen. Det med at skulle lave en app, det synes jeg var meget interessant, fordi jeg er ikke særlig kreativ. Så det skulle jeg være i dag. Så det har været en udfordring. Det var sjovere, end jeg havde regnet med, og jeg synes, det var ret interessant. Og folk virkede også, altså når man kom rundt og kiggede, folk smilte bare, og det synes jeg var mega dejligt. Jeg synes, det var virkelig interessant. Jeg kunne rigtig godt lide det, og det er noget, jeg godt vil arbejde med, når jeg bliver ældre. Jeg kan godt lide, hvordan man arbejder herude og sådan noget. Jeg vidste ikke rigtig, hvad det gik ud på, men jeg er kun positivt overrasket, efter jeg har været her. Jeg synes, det var helt vildt sjovt. Jeg synes, det var spændende. Det var rigtig sjovt at lave de der apps. Fik rent faktisk lavet den og forklaret, hvad det var, vi gerne ville og sådan noget. Det synes jeg var mega fedt.